Ja, det er et af de større emner, vi skal tage fat på i den her udgave af Udstødt. Inden jeg sådan kommer ind på emnet, så vil jeg lige kort forklare, hvorfor at den her podcast nu kun udkommer hver 14. dag, i stedet for hver uge, som det ellers har været sådan her nærmest de sidste par år. Det er simpelthen fordi, at jeg har travlt med andre ting i mit liv, tro det eller ej. Og det er egentlig også for at beskytte mig selv, sådan så jeg ikke går døgnet rundt og tænker på Jehovas vidner. Det gjorde jeg nu ikke i forvejen, men ved at jeg nu udgiver podcasten og videoudgaven hver 14. dag, så får jeg lige købt mig en del ekstra tid. Sådan så jeg også kan lave en masse andre ting. Jeg skal blandt andet snart til at studere og få en diplomuddannelse. Det lyder finere, end det rent faktisk er. Men der er andet i mit liv end Jehovas vidner. Men jeg synes stadigvæk, det er vigtigt at holde det her ved lige, sådan så at det kan være til hjælp for eventuelle afhopper, folk der ønsker at forlade Jehovas vidner, så de lige kan høre bagsiden af medaljen. Nå, tilbage til dagens hovedemne. Når man går ind på Jehovas vidners egen hjemmeside, som I efterhånden nok har hørt et par gange, hedder jw.org, så er der på nyhedssiden næsten hver dag nye historier om, hvor forfærdelige forhold Jehovas vidner har, især i Rusland. Og det er også derfor, at Jehovas vidner nu udpeger Rusland som Nordens konge, en af de bad boys, der er nævnt i Bibelen. Det er en gammel historie fra det gamle testamente, som de så overfører til nutidens verden. Men det kunne være interessant lige at lægge op til det her med lige at høre præcis, hvor mange er det egentlig, der er fængslet, ikke bare i Rusland, men over hele verden. Det taler Mark Sanderson, som er medlem af Jehovas vidners styrende råd, om i den seneste udgave af deres årsmøde, hvor han fortæller præcis, hvad tallet er. Og det kan godt være, at det kommer lidt bag på jer, som måske sidder og lytter på den her podcast, som er Jehovas vidner, for man skulle tro, at tallet var noget højere, end det reelt er. Lad os lige høre, hvad han har at sige til den sag. We thank you so much, Brother Ladd, for that encouragement, that strength, that no weapon formed against God's people will have any success. And it's a good opportunity to remember the 129 of our dear brothers and sisters around the world who are presently in prison because of their faith. We certainly love and respect our brothers in Russia and in many other lands that are facing cruel persecution. Ja, altså 129 vidner er nu fængslet over hele verden. Altså ikke kun i Rusland. Rent faktisk har JW.org selv afsløret, at i selve Rusland, så er det 75, der sidder i fængsel, og så er der et par 30, der sidder under husarrest. Det kan I se på skærmen her. Men 129 over hele verden, altså 75 i Rusland. Det kan man undre sig lidt over, fordi når man går ind på deres hjemmeside, så er det næsten dagligt, at der er de her historier om, hvor forfærdeligt det er, at de bliver fængslet, og der har desværre også været eksempler på nogen, som har været udsat for tortur lige frem. Men det er altså i meget, meget, meget sjældne tilfælde. Let's face it. Selvom det er forfærdeligt, en er for meget. Jeg er personligt meget imod det her forbud. Jeg synes, det er forfærdeligt at tænke over, at der er nogle af mine tidligere trosfæller, der bliver forfulgt på den her måde. Det er ikke sådan, man skal angribe en religion. Det skal være med saglig viden, det skal være med gode argumenter. Det skal ikke være ved at forbyde. Det får man kun nogle dårlige ting ud af. Og derfor er det altså så vigtigt for mig at gentage, at det ikke er noget, jeg ligefrem går ind for eller klapper hænderne over. Men altså 129, jeg har lige lavet en lille udregning her. Ifølge deres årsrapport fra 2020, de er ikke lige kommet ud med tallene for 2021 endnu, men ifølge 2020-årsrapporten, så var der 8.424.185 Jehovas vidner over hele verden. Hvis man så tager det her tal, 129, så handler det altså procentvis om, at kun ét Jehovas vidne ud af 65.303 sidder i fængsel. Det vil sige, vi taler altså om, det er mindre end 0,00%.
Helt præcis 0,00153%. Men når man går ind på jw.org, jamen så får man altså et andet indtryk, så får man nærmest et indtryk af, at det er mange, mange tusind, det handler om. Og hvorfor er det så vigtigt for det styrende råd at minde om, at der er altså den her lille håndfuld Jehovas vidner over hele verden, der så bliver forfulgt? Jamen det er en skræmmeteknik. Det er for at forberede og minde Jehovas vidner om, at meget snart, så vil det også ske her i Danmark. Altså over hele verden. Det er ligesom begyndelsen på det, de kalder den store trængsel, som de skræmmer Jehovas vidner med, at meget snart, lige inden Harmageddon, vil der ske det her store trængsel, hvor alverdens regeringer, inklusive vores lille regering i Danmark, vil vende sig imod Jehovas vidner og forfølge dem, fængsle dem, torturere dem, slå dem ihjel. Og det er den her skræmmeteknik, som der virker så fantastisk, den er meget effektiv, fordi den sidder hele tiden i baghovedet. Altså en ting er, at du har Harmageddon, kommer jeg overhovedet til at overleve Harmageddon, kommer jeg ind i det her lovede paradis og spise vandmeloner og klappe med nogle rovdyr og have dem som kæledyr. Det er så en ting, man kan gå der og være bange for. Men det andet her med, uha, der er mennesker her på jorden, der rent faktisk vil forfølge os. Vi ser det jo i Rusland. Så gentagne gange, så kommer det frem næsten hver dag, historier om forfølgelsen af Jehovas vidner i Rusland, for at skræmme Jehovas vidner til, husk det her, det sker snart for jer, fordi I har den eneste sande tro, og så bruger de argumentet for dengang Jesus var på jorden, ifølge evangelierne, hvor han sagde, hvis de har forfulgt mig, så vil de også forfølge jer. Det er det, det egentlig handler om i bund og grund. Nå, som jeg sagde i indledningen der, så har jeg inviteret Annika Vitamar med ind i podcasten. Hun er en travl kvinde, men hun havde tid til at komme ind og fortælle om, hvad hendes research fortæller omkring den her forfølgelse i Rusland. Også hvorfor, at de bliver forfulgt og altså er forbudte. Og hende har jeg glædet mig rigtig meget til at tale med. Også fordi, at man kan sige, at Annika, hun har de videnskabelige briller på. Altså hun er jo ikke følelsesmæssigt involveret som os andre, der har været Jehovas vidner. Hun ser det oppefra og ned, og hun har virkelig lavet sit benarbejde, sin research meget grundigt. Hun er faktisk på fornavn med de ledende Jehovas vidner i Holbæk på deres hovedkontor, som de kalder for Betel. Hun har faktisk været rundt på mange Betelhjem i hele verden. Så hun har en meget spændende viden, og i vores samtale, så vil der nok komme nogle interessante ting frem, fordi jeg prøver også at finde hovedet hale i, hvad er egentlig årsagen til det her forbud, hvad har måske fremprovokeret det osv. Så jeg håber, at I vil kunne tage godt imod podcasten og blive klogere på, hvorfor er Jehovas vidner, de er forbudt i Rusland. Ja, lad os invitere hende indenfor. Og så har jeg min ugentlige gæst her i studiet, Annika Vitamar. Velkommen, Annika. Tak. Og det er jo lidt af en kapacitet, jeg har her i studiet. Du er for det første institutleder for tværkulturelle regionale studier. Så er du også lektor i kristendomshistorie og Ph.D. i religionssociologi og russisk. Og så har du altså forsket udover i Rusland den post-sovjetiske periode, så er du også forsket lidt i den russiske ortodokse kirke og religiøse minoriteter, ikke mindst Jehovas vidner. Mm-hmm. Og det er jo derfor, at du er et spændende menneske at have med ind i en podcast, hvor vi skal netop tale om situationen i Rusland og din mening og din vinkel på hele den her sag. Mm-hmm. Må jeg lige spørge først til Annika, inden vi sådan rigtig går i gang med hovedemnet. Hvad er baggrunden for, at du i sin tid begyndte at interessere dig for Rusland og studere det og gøre det til dit speciale og senere religiøse minoriteter? Det er jo sådan noget, som altid står lidt klarere bagudrettet end forudrettet. Jeg havde russisk i gymnasiet, og i 3. G, der var vi i Moskva. Og det var i 1990, det vil sige stadigvæk, mens det var Sovjetunionen. Og vi blev indkvarteret hos en familie. Og det møde med en verden, der var helt anderledes. Det var simpelthen for spændende. Så da jeg året efter startede med at læse religion, og jeg så skulle vælge et sidefag, så måtte det være russisk. Og så blev det 91, og Sovjetunionen brød sammen.
Og på det tidspunkt var der faktisk meget få, der vidste noget om religion i Rusland. Så det lå lidt til højre benet at begynde at beskæftige sig med det, og ja, så gik det sådan lidt derudaf. Og med hensyn til religiøse minoriteter, det er også egentlig en del af det at interessere sig for Rusland, fordi det, der også skete efter Sovjetunionens fald, det var, at efter 70 år med et antireligiøst styre, så blev der åbnet op, og rigtig mange religioner så Rusland som en missionsmark. Og det vil sige, at der også kom et stort sådan influx af alle mulige religioner. Så i tidernes morgen, i mit speciale, og nu skriver vi midten af 90'erne, der skrev jeg faktisk om sådan forskellige religiøse minoriteter, der kom til en bestemt region, hvor jeg boede, Voronezh i det sydlige Rusland. Nå, så du simpelthen boede derovre også? Mm. Okay. Jamen, og så faldt det så over Jehovas vidner, fordi ja, det blev en ny forkyndelsesmark for dem. Altså, det var ret stort, da jeg var i Jehovas vidner, det var også omkring 1990'erne, hvor jeg gik ud i 96. Der snakkede man meget om, hvor vigtigt det var at sende missionærer til Rusland der, ikke? Fordi der var en stor vækst. Ja, og de har jo også eksisteret i Rusland i faktisk over 100 år, meget undergrundsagtigt under sovjetperioden, og også hvor at de som alle andre religioner blev forfulgt. Men har altså også eksisteret i Rusland en lille smule helt før revolutionen. Ja, det har den nemlig. Mm. Det har den nemlig. Og jeg håber, at vi i den her samtale også kan vise dig nogle interessante ting, eller et eller andet, som hvordan Jehovas vidner beskriver den her periode der. Ikke? Mm. Det kunne måske være meget interessant lige at lægge ud med, at jeg ved ikke, hvor meget du er inde i Jehovas vidners teologi sådan generelt. Jo. Okay. Mm. Men de har jo forskellige hvad kan man sige, fortolkninger af nogle bibelske skrifter der. Noget fra Ezekiels bog og fra Isaias bog. Så tager de noget fra Åbenbaring, og så overfører de til vores tid og siger, at det er et tegn på for eksempel forfølgelsen i Rusland der. Ikke? Mm. Og de har i mange, mange år haft sådan en fortolkning af Daniels profeti om Nordens konge. Mm. Den har ligesom skiftet lidt afhængig af, hvem det var, der var imod Jehovas vidner. Ikke? Mm. De havde op til 2. verdenskrig, så var det Hitler og Nazi-Tyskland, der var Nordens konge. Og så senere, efter 2. verdenskrig, og Sovjetunionen blev stærkere og stærkere, så var det dem, der var Nordens konge. Og da det så blev opløst der i 90, så vidste man i mange år ikke, hvem der var Nordens konge. Men så kom der en Vagttårnsartikel, jeg kan lige vise dig den her. Mm. Den nævner her i maj 2020, at i 2017, forbød den nuværende Nordens konge, altså Rusland er den nuværende, Jehovas vidner, og kastede nogle af vores brødre og søstre i fængsel. Han forbød også vores publikationer, også deres bibeloversættelse, og konfiskerede afdelingskontoret i Rusland, og derfor identificerede det styrende råd i 2018 Rusland og dets allierede som Nordens konge. Mm-hmm. Mm-hmm. Det ved jeg ikke, om du har hørt om før, at de har identificeret Daniels profeti, Nordens konge, det er så Rusland. Det ligger jo meget i tråd med det voksende lys, ja. at man kan få nye indsigter i, hvordan at bibelske skrifter skal fortolkes. Ja, præcis. Mm. Og det er jo meget smart. Men jeg tænker på, om det kunne være en af grundtankerne i forbindelse med det her, når vi skal snakke om hvordan russerne ser på Jehovas vidner, eller i hvert fald Putin, om det også kan have noget at gøre med, at de har kigget i deres publikationer, og så har de beskrevet, at hvad for noget skulle vi være Nordens konge? Der er jo nævnt her også en anden artikel der. Mm. Der står der ikke særlig flatterende om Nordens konge. Altså Rusland, den er ude på at ramme mange med ødelæggelse. De prøver et totalangreb på Guds folk. De provokerer den almægtige. Og så står der så her, at de vil gå sin undergang i møde, og ingen kommer ham til hjælp. Mm. De hader Jehovas vidner, der er en magtkamp. Der er også nævnt her, at det her med, at de jordiske konger bliver fjernet af Guds rige, det vil også ske med Nordens konge. Mm. Det er derfor så mærket, at ingen kommer Nordens konge til hjælp, når han møder sit endeligt. Mm. Altså alt det her, det er forholdsvis for nyligt, at de er kommet frem, de her artikler. Mm. De har i deres overbog en historie her, det er ikke fordi det... Men det er i hvert fald noget, der er printet, at det er en ortodoks præst i Rusland, der har sagt i forkyndelsesarbejde, jeg ved godt, I har sandheden, og at jeres Gud, Jehova, vil tilintetgøre alt falsk religion, og kun lade jeres tilbage. Og så siger han så til sidst der, jamen, når nu du ved, at vi har sandheden, og at du snart bliver tilintetgjort,
hvorfor går det så ikke over til os? Jamen, det er jo mit job, siger han. Jeg har 3 lejligheder og 4 biler. Altså, det er ud fra deres narrativ. Ja, det kunne man godt lave en lille kritik på, den historie. Ja, det kunne man jo godt gøre. Men jeg tænker sådan, udgangspunkt, kan det også have været med til måske, at de har forbudt Jehovas vidner, når de sidder og læser det her? Det kan jeg jo ikke udelukke. Altså det, som der er sket i Rusland, er helt tilbage i 2007, begynder der at komme de såkaldte ekstremismelove. Hvad hedder det? Og der begynder man også at få lovgivningen, som skal prøve at modvirke blandt andet religiøs ekstremisme. Og det handler om, at man begynder at sige, at der skal være forbud mod tilskyndelse til vold eller had begrundet i etnicitet, religion eller race. Det er den såkaldte første af de ekstremismelov fra 2009. Og det, man baserer dem på, det er blandt andet religiøse skrifter. Og der er en række af Jehovas vidners skrifter, som er på ekstremismelisten. Om lige præcis dem der, jeg kan sige, du citerer dem også fra 2020, så det er jo langt senere, ikke? Men det er helt sikkert, at der sidder nogen og læser vagtårnet og vågner op. Der er også over 10.000 værker, der er på den der, og ikke kun Jehovas vidner på ekstremismelisten, som det lige er den der. Det ved jeg ikke. Jeg tror måske, at der er andre grunde, der har været mere vigtige i forhold til at forbyde Jehovas vidner, end det, der står i vagtårnet og vågner op. Og det har simpelthen noget at gøre med, hvad der ellers sker i Rusland, at jeg egentlig ikke tror, at det så meget er skrifterne, som det, som Jehovas vidner signalerer i offentligheden i Rusland. Okay, og hvad kunne det så være for nogle bevæggrunde, de har til det? Altså det, vi ser i Rusland fra 2007 og frem, det er, at der kommer flere og flere af de her ekstremismelove. Og mange af dem, især op til forbud mod Jehovas vidner, er rettet mod lige præcis Jehovas vidner. Det er sådan noget med mission, som ikke må finde sted i nærheden af private hjem, og at man ikke må frasige sig borgerpligter og den slags ting. Men det vi også ser, det er love, som forbyder næsten alt, hvad der afviger fra officiel ideologi. Så det er, der er også begrænsninger på alle mulige andre religioner, og vi har hørt om begrænsninger på NGO'er. Det er sværere og sværere for bevægelser, altså græsrodsbevægelser, som er på den liberale side og opererer i Rusland. Andre former for familieoptagelse og opfattelser. Der var sådan en anti-homolov, som kom i 2013. Og der kommer flere og flere af den slags love, som så at sige udskiller alt det, som ikke er den ortodokse kirke, og som ikke er Putins papir eller parti. Så jeg er helt sikker på, at de ikke synes, det er sjovt at læse om Nordens konge, men jeg tror også, der er andet, som irriterer dem. Altså, du tænker på, at de vil helst gerne have ensrettet folk. Det er kun den russiske ortodokse kirke, hvis det er inden for religionen. Det er den folk, de skal høre til. Det er måske lidt bredere. Man taler om, at der er en slags religionshierarki i Rusland, fordi Rusland er jo et gammelt imperium, og det er en multireligiøs stat. Så der er 4 traditionelle religioner. Der er altså den ortodokse kirke, der er buddhister, der er jødedom, og der er islam. Sådan, de bliver nævnt i alle religionslov som Ruslands traditionelle religioner. Så går man ud efter et princip om, jo længere de har været her, jo mere rigtige er de. Så sådan noget som den katolske kirke har man også ok forhold til. Nogle af de klassiske religiøse bevægelser i Rusland som gammeltroende er også sådan okay. Og så går det sådan mere og mere, det bliver mere og mere uacceptabelt. Så Jehovas vidner er ses som en slags protestanter, neoprotestanter. Og det vil sige, at de slås i hardcore med mange af de missionærer, der kom fra for eksempel Korea, eller i det hele taget fra Sydøstasien, og også andre typer af evangeliske kirker, som kommer fra USA. Og så bliver det sådan betragtet, især dem, der kommer fra USA, som sådan et usundt tegn på Vesten. Ja, Jehovas vidner opfattes i Rusland meget som en amerikansk religion. Ja, men det er de egentlig også, jo, synes jeg i hvert fald, når man studerer dem sådan objektivt i hvert fald, ikke? At den er jo startet i USA, den er udløber af den her bevægelse der, militaristerne, hvor det er, de tror på, at der skal komme Armageddon, og dem er der faktisk rigtig mange, der tror på det. Og mormonerne er jo også en amerikansk religion i bund og grund.
Har de også problemer i øvrigt, mormonerne? Slet ikke i samme stil. Og de er heller ikke helt lige så udbredte, men når jeg siger amerikansk religion, så er det egentlig mere sådan en politisk sammenhæng, hvor at det bliver mere og mere koldkrigsagtigt, altså hvor at amerikanerne altså ses som Ruslands traditionelle fjende. Og det er sådan, altså jeg har set nogle billeder med demonstrationer mod Jehovas vidner, skal lige sige, der er stor folkelig opbakning i Rusland til, at Jehovas vidner skulle forbydes. Og nogle af de sådan, skilte, der var på de her små demonstrationer, det er USA nej tak, og vi vil ikke have amerikanske sekter her. Det er ikke så meget det, hvor at Jehovas vidner opstod, som det er, at USA er tegnet på Vesten, mere end Europa er. Så hvad tror du i bund og grund, at de er bange for? Altså, hvorfor ligefrem forbyde Jehovas vidner og endnu værre, og det er jo det, der er så forfærdeligt, fængsle dem? Der er også nogen, der har været udsat for tortur, ja. Og vi har Dennis Christensen, et dansk Jehovas vidner, der har været fængslet siden maj 2017. Altså, nu i 4,5 år, ikke? Altså, hvad er det, de er bange for? Altså helt tilbage i sådan slut 90'erne er der sådan en af de store koryfæer inden for religionsvidenskab. Hun hedder Arlene Barker, hun er professor emeritus fra London School of Economics, som beskæftigede sig meget med nye religiøse bevægelser. Nå, men hun begyndte så netop at tage til Østeuropa, fordi igen mange af de religiøse bevægelser, de kom til ikke bare til Rusland, men andre steder i sådan den gamle Østblok. Og så skrev hun en artikel, hvor titlen der er "But who's going to win?" Og titlen den kommer af, at hun blev ved med at støde på spørgsmålet, efter hun havde holdt foredrag om historisk udvikling og religiøse typer osv. osv., at der var en i forsamlingen hver gang, der rakte hånden op og spurgte, "But who's going to win?" Og jeg har talt med russiske kollegaer og mange derover, at den her tanke om, at vi er ikke liberale, alle meninger er ikke gode nok. Den arv, som ikke bare ligger fra sovjettiden, men også ligger fra zartiden, at der er én ideologi, der er den rigtige. Den, der vinder. Who's going to win? Og jeg tror, det ligger lidt der i. Jehovas vidner, de stikker af fra det der billede. De er ikke dem, der vinder. Og de repræsenterer en form for religion, som man ikke synes er den sande russiske. Og jeg ved godt, det lyder meget firkantet, men ikke desto mindre i den korte, lidt bredspektrede version, tror jeg, at svaret ligger der, at man har ikke lyst til at have masser af religioner. Man har ikke en tradition, heller ikke historisk, for at have masser af religioner i Rusland. Man har religionen, sandheden. Og så har man så lavet den her ekstremistlov, hvor blandt andet at Dennis Christensen, han blev fængslet der. Men hvordan betragter de det? Altså, der er forskellige nærmest definitioner af, hvad ekstremisme er. Nu var jeg lige inde og kigge på den store danske encyklopædi. Der står der, ekstremisme er et negativt ladet begreb, der ofte bliver hæftet på yderliggående politiske holdninger eller strømninger, der i deres radikalitet afviser det demokratiske system og sætter spørgsmålstegn ved demokratiets karakter af retsstat og dets pluralisme samt afviser demokratiske metoder. Og så står der til sidst, uden at udelukke anvendelse af vold og terror. Og der kan man sige, der hænger Jehovas vidner altså ikke på den der, fordi de terroriserer jo ikke det omkringliggende samfund. Men man kan i hvert fald godt sige, at de sætter spørgsmålstegn ved demokratiets karakter, fordi de jo ikke er en del af verden, som de selv siger, og stemmer blandt andet ikke, og går ikke ind i militærtjeneste. Er det den del, der har fået russen til at betragte som ekstremister? Det er et godt spørgsmål, fordi at da loven kom, så var det også et, som man stillede. Hvad mener I egentlig helt præcis? Og de første af skrifterne, der blev forbudt, de handlede egentlig mere om det ultimative sandhedskrav, at Jehovas vidner er altså den eneste rigtige religion. Og så var der nogle andre inde og siger, prøv at læse Bibelen og kirkefædrene, fordi det ligger sådan set i kristendom som sådan, at den er eksklusivistisk, altså den har et ultimativt sandhedskrav, og hvis man kigger på sådan noget som den ortodokse kirke, så er den i høj grad også en, der har et ultimativt sandhedskrav. Og så begyndte man at bruge nogle lidt andre parametre, og den, der hedder opbryde familier, har været brugt, og det er ekstremistisk, og hos Jehovas vidner i Rusland, ligesom mange andre steder, er det forholdsvis udbredt, at enten at det kun er
en person, der er medlem af Jehovas Vidner. Altså ikke en hel familie, fordi igen, den er forholdsvis ny derovre. Eller hele det her med udelukkelse, at man bryder familier, hvis der er en, der forlader bevægelsen. Så var det det, der blev ekstremistisk. Men det, som sådan menneskerettighedsorganisationer har sagt, det er, at det er et lidt sært elastisk begreb, hvad det er, der er ekstremistisk. Så det er ikke sådan, at jeg kan komme med at sige, det er det her, eller det er det her. Nu talte vi lidt om, inden at vi tændte for mikrofonen, med at Jehovas vidner jo er kontroversielle på forskellige måder, forskellige steder. I Danmark er det kontroversielt i forhold til udelukkelsen, det er det også i Rusland. Men det er ikke særlig kontroversielt, at man er militærnægtere. Det er det i Rusland. I Danmark er det kontroversielt, at man har et konservativt familieliv eller syn, og at man er imod for eksempel homoseksuelle ægteskaber. I Rusland, der er det overhovedet ikke kontroversielt. Så det kommer lidt an på, hvad man fokuserer på. Og nu læste du op i forhold til det demokratiske system. De er ikke sådan specielt overbeviste om det demokratiske system, sådan pragtfuldhed i Rusland, så det er altså heller ikke det, de mener. Så jeg beklager, at jeg giver lidt uldent svar, men det er fordi, der er ikke en fast afgrænsning af, hvad det er, de mener med ekstremistisk. Nej, nej. Og det er egentlig meget interessant, som jeg siger, at det afhængig af, om man ser det med danske eller russiske øjne, så på en måde det her Jehovas vidners syn på homoseksualitet, det er nærmest en positiv ting. Ja, set med russiske øjne. Set med russiske øjne. Jamen det var også forfærdeligt med deres forfølgelse af homoseksuelle. Og det er det, man også skal huske på, når du går ind på Jehovas vidners egen hjemmeside, så får du et indtryk af, at det nærmest kun er dem, der bliver forfulgt. Mm. Men der er jo altså rigtig mange andre. Altså der var et andet eksempel på, jeg tror det var nyhedsbureauet AP. De skriver her, det er så på engelsk, ikke? Men der står her, Bokisova also said, sagde også, at Jehovas vidners opposition til blodtransfusion, det er en forbrydelse mod Ruslands health care laws, ja, altså deres sundhedslov. Sundhedslov. Er det også noget, du har hørt, at det bliver brugt som argument? Altså, hvordan kan I lade jeres egne børn dø, fordi de ikke vil have blod? Altså, det er ekstremisme i deres forstand. Ja, altså det er det helt sikkert, og det er sådan en klassiker jo hos Jehovas vidner. Det synes alle er kontroversielt. Men det er også rigtigt nok, at lige præcis det der blev til en lov i 2016, hvor der kom et sådan helt kompleks af love, som næsten alle sammen er rettet mod Jehovas vidner. Nu prøver jeg at læse dem op. Ja, endelig. Det er de såkaldte Yadavaya-love, som er opkaldt efter næstformanden på det tidspunkt af Dumaen, som stod for at få indført det her lovkompleks. Og hvis du nu tænker Jehovas vidner, så prøv at høre. Missionsaktivitet må kun finde sted i nærheden af kirker eller andre religiøse bygninger. Missionsaktivitet må ikke finde sted i nærheden af private hjem. Missionsaktivitet må kun foretages af godkendte religiøse organisationer. Og nu kommer den. Missionsaktivitet må ikke opfordre til at afvise borgerpligter eller afvisning af medicinsk behandling. Og borgere skal rapportere om uautoriseret mission til statslige autoriteter. Det er altså lov fra 2016. Og du kan godt høre, det er næsten en leks Jehovas vidner. Ja, det er det. Ja. Så det er for at få ramt på Jehovas vidner, de har formuleret det sådan der. Det rammer også nogle af de andre. Altså alle dem, der alle gademissionærer, og det er der jo rigtig mange, bare tage mormoner, men også mange evangelister, de missionerer på gader. Ja, de har jo ligesom, vi også ser med migrationsmenigheder i Danmark, der lejer man sig ind i bygninger. Man har ikke noget, der kan kaldes for en kirke. Og ja, det er ordet kirke, der er brugt, ikke? Så man deler pamfletter ud. Så det rammer alle dem. Mm. Men for Jehovas vidner, der er det jo nærmest kendetegnet. Ja. Og især og det samme altså, i forhold til private hjem, det er der jo også, det er jo en meget amerikansk træk i virkeligheden at gå fra hus til hus. Tage mormoner igen, men altså også andre protestantiske bevægelser. Ja. Men for Jehovas vidner er det et grundtræk, ikke? Det er det. Fordi de også føler sig, som vi også snakkede før, for slukket mikrofoner. Er Jehovas vidner kristne, eller er det ikke kristne? Mm. Og er det en sekt, er det ikke en sekt? Jamen altså, de betragter sig jo som de eneste sande kristne, fordi Jesus sagde, at de skulle gå fra hus til hus og fra dør til dør og forkynde. Og det har de altid gjort jo. Været kendetegnende for det. Uanset hvilken religion du tilhører, ikke? Jo. Du følger bare Jesus jo. Ja, og det er jo et kendetegn netop ved mange kristne bevægelser, at for det første er de eneste kristne, og at igen, den der med at gå dør til dør, den er ikke så almindelig i Danmark, den er altså mere almindelig i Amerika. Ja. Og var mere almindelig på et tidspunkt, hvor det var mere udbredt, at man arbejder hjemme, så der faktisk er nogen, der er hjemme, når man går fra dør til dør. Ja,
Ja. Jeg tænkte på det, du sagde før omkring det der med, når vi snakker om en amerikansk religion og så videre. Og det, det er en af de argumenter, de bruger. At det kan måske også godt være, at når de kommer med en artikel som her fra 2013, et par år før de bliver forbudt, ikke? Og det er en artikel, der nu er det bare fra 2013, men den bliver gentaget mange gange. De snakker om det kommende angreb, og det vil sige, at Jehovas vidner er de eneste, der vil overleve her om kort tid, lige rundt om hjørnet. Så står der her, på det tidspunkt vil de livreddende anvisninger, vi får fra Jehovas organisation, måske ikke virke logiske set fra et menneskets synspunkt. Vi må alle være klar til at adlyde de instruktioner, vi får, uanset om vi synes, de virker fornuftige eller ej. Og så er der lige nævnt til sidst, hvis nogen sætter deres lid til værtslig uddannelse, materielle ting eller menneskers organisationer, må de justere deres tankegang nu. Og det er så de ældste i menigheden, der skal være klar til at hjælpe med det. Jeg tænker på, altså hvis du har sådan et land som Rusland, og du laver de her love, altså det må vel også være noget som det her, hvis de sidder og læser sådan nogle artikler. Jamen Jehovas vidner, de adlyder kun det, der kommer fra deres organisation, det øverste organ, det styrende råd, og hvor de så siger, at det virker jo også ekstremistisk, og kan måske også bruges som et argument for, altså de skal simpelthen forbydes, ikke at jeg går ind for det. Ja, det kan det sagtens, og jeg kunne sagtens forestille mig, at sådan en artikel der kunne være på listen over ekstremistiske skrifter. Ja. Men selve loven går altså på at opfordre til had. Den går egentlig ikke sådan på borgerpligter, bortset fra fra 16, hvor der nok i højere grad menes at stemme. Ikke? Men når det er sagt, så er det her jo også en opfordring, eller hvad skal man sige, en stadfæstning af, at Jehovas vidner ikke skal stemme, den artikel, du lige har stoppet. Ja, de skal i hvert fald ikke stemme, det må ikke være en del af verden. Og det er lige meget, om du bor i Danmark, eller i USA, eller i Rusland. Men det her med, at jeg tror, min idé eller min tanke har været, at Putin ligesom har fundet den her gruppe, som siger, ja, vi vil gerne betale skat, og vi vil gerne være her, men vi ser ikke op til dig, vi stemmer ikke og alt det der, og slet ikke militærtjeneste. Og det er måske en torn i øjet på ham. Altså igen tror jeg, at vi taler meget om Putin i Danmark. Der blev lavet undersøgelser om forbud mod Jehovas vidner, dengang hvor de blev forbudt, altså de russiske analyseskibe eller firmaer. Og på det tidspunkt, hvor den blev lavet i 2017, der er der 51%, der siger, at de fuldstændig bakker op om det. Yderligere 28% siger, at de mere eller mindre bakker op om det. Så er der 9%, der siger, at de ikke så meget bakker om det. 3% siger bestemt nej. 3% siger bestemt nej. Og så er der så, 9%, der er svært ved at svare. Og det er bare for at sige, hvad end Putin måtte mene, den russiske befolkning mener det her. Ligesom det følte også gælder med homoloven og sådan noget. Altså, så bare for ikke at sige, at det er en diktator, der siger, hvad folk de skal bestemme, der er altså faktisk demokratisk, eller Putin nok ikke ville kalde det, opbakning til et forbud som det her. Men det, der er jo kendetegnende for Rusland, er en meget stærk vægtlæggende på patriotisme. Vi ser, hvordan at for eksempel fejringerne af 2. verdenskrig, eller rettere sagt sejren i 2. verdenskrig, bliver større og større her, altså nærmere os jo snart 100 år efter, godt og vel, men mere for at sige, det bliver større og større, det bliver ikke mindre og mindre. Det, at Rusland er fædrelandet og sådan noget, det fylder meget mere, end det gør i, hvad vi er vant til her i Danmark. Og på den måde, så den der afvisning af, at Rusland er noget særligt, er et fædreland, at man skal tjene Rusland, det tror jeg virker provokerende på mange russere, at de hovedsidende ikke synes det. Ja. Men jeg tænker også, om ikke den russiske ortodokse er den store farlige i det her. Altså, at de er i hvert fald med til at skabe det, jeg havde måske imod Jehovas vidner, fordi det truer måske dem på en eller anden måde. Ja, altså jeg tror ikke, der er trods alt Jehovas vidner er bitte små i forhold til den ortodokse kirke. Det er samlet set, at når vi kigger sådan demografisk på det, med hvad folk identificerer sig for, så kan man nærmest ikke få øje på dem i statistikkerne. Rusland er jo et stort land, og cirka 70% af befolkningen svarer, at de er ortodoxe, når de bliver spurgt. Men lidt som jeg talte om før på Who's Going to Win, at den ortodoxe kirke mener ikke, at der er plads til alle religioner på ortodox jord. De har et begreb, hvor de taler om kanonisk territorium,
Og det vil sige, at det kanonske territorium for det område, der altså den Rusland med alle tidszonerne, det er den ortodokse kirke. Og så måske lidt islam og sådan noget. Men bestemt ikke andre religiøse bevægelser. Mm. De har ikke plads. Og det arbejder de for. Altså, ja, det kan jeg forestille mig, de gør. Det kan jeg godt forestille mig. Nu har vi snakket meget omkring med Rusland og den ortodokse kirke, deres syn på Jehovas vidner, hvorfor de gør, og hvorfor de tager de ekstreme midler i brug. Og det er jo ekstremt, det er jo ikke bare nok at forbyde dem. Vi har jo eksempler på, at Jehovas vidner er blevet tortureret og fængslet, hvilket de jo ikke selv lægger skjult på. Og det er... Altså, hvis du går ind på deres hjemmeside, så næsten hver dag, Annika, så vil du kunne se her. Altså, nu har jeg bare taget nogle eksempler fra deres hjemmeside inden for de sidste måneds tid, ikke? Søster Irina Lokvitska, altså, hvis, ja, du kan jo tale bedre. Der kan du se det, ja. Du har det også. Bruger Dimitri Barmakin og holder fast ved glæde 5 anklaget i Sakhalin. Altså, det er bare inden for den sidste måned. Næsten hver dag kommer man ind på JW.org eksempler på, hvordan det bliver forfulgt. Ja. Og hvis du ser det fra Jehovas vidners vinkel, altså det styrende råd, organisationen, ikke de enkelte vidner, som, ja, nu er det måske lidt frækt, men jo, jeg siger det alligevel, men at de ofte er nyttige idioter, ud fra for den organisation, der sidder i New York. Hvis du studerer deres historie op omkring, op til for eksempel 2. verdenskrig, i Tyskland, der blev de også forfulgt. Ja, det blev det faktisk også under første verdenskrig. Det, som historien ofte går på inden for vagtårsorganisationen, det er, at hver gang at de ligesom kan provokere nogen. For eksempel blev de opfordret til omkring 1920 til at gå rundt med nogle store plakater foran katolske kirker i USA. Og det blev de selvfølgelig sure over, de her præster, og så fik de dem fængslet, og så sagde de bagefter, se hvad synd det er for os, vi blev fængslet. Lidt karikeret. Men det samme sker også med Hitler. Der er nogle breve, der bliver sendt til Hitler der fra Rutherford, den daværende præsident i organisationen af Jehovas vidner. Han først så skriver han et meget positivt brev til Hitler, hvor han siger, jamen vi er også imod jøder og så videre. Kan vi ikke få lov til at blive ved med at tjene her? Så vender Hitler sig endnu mere imod Rutherford, blandt andet for det. Og så fængsler han også og smider dem i koncentrationslejre. Og så bagefter, ja, og det er forfærdeligt, altså, så bruger vagtårnen det her som et eksempel på, se vores vidner, de sande kristne, de er blevet forfulgt. Og det samme skete op i 1975 med Lavi. Der blev de også fængslet osv., og det samme ser man så også ske i dag. Altså, se fra deres side, så bliver de nærmest med vilje provokerer mange af de lande, de er i, og får vidnerne til at gøre nogle ting, som gør, at de for eksempel bliver forbudt som i Rusland, eller bliver fængslet. Tænker du ikke også, der er noget uldent ved det? Jeg vil godt tage det fra en lidt anden vinkel, fordi at jeg tror, at det, du beskriver, er træk, som vi desværre ser i mange religiøse organisationer, hvor det, jeg hører dig beskrive, det er forskellen mellem toppen og bunden, så at sige. Og lige som vi har talt om lidt før med hensyn til kristendom, så ligesom at det træk ved den religion, at den er eksklusivistisk, så er, og nu bruger jeg så også et ord, hvor jeg tænker, at det er det, man skal bruge, men guldalderen de første århundreder, ikke? Det er kendetegnet af det, som jo er et begreb inden for kristen teologi bredt set, der er kristen forfølgelser. Ikke? Så der er et narrativ, der hedder, sande kristne bliver forfulgt. Det ved vi jo. Fra de kristne skrifter, ikke? Så det ved vi, og i den katolske kirke ved vi det fra martyrerne, det ved vi også i nyere tid med missionsmarker rundt omkring, hvor missionærer bliver slået ihjel. Altså det er en kristen grundfortælling, at sande kristne bliver slået ihjel. Og jeg tror altså, gennem hele historien har det altid været folkene på gulvet, der har været i frontlinjen, når det så er sket. Både altså jo også med våben og uden våben. Så på den måde, sådan set fra min side af bordet, der ser jeg nok det, som du beskriver, det styrende råd gør, er noget, som vi tit ser. Eller sådan, hvis jeg sådan tager de historiske briller på.
Når det er sagt, så er jeg da helt sikker på, at det, som du viser inden fra Jehovas vidners hjemmeside, det passer rigtig godt ind i den grundfortælling. Men når det er sagt, så er det altså også de forskellige menneskerettighedsorganisationer, de rapporterer det samme. Sådan et, som Forum 18 for eksempel, som rapporterer om religionsfrihed verden over. De er altså bare nogle andre blandet ind også. Ikke kun Jehovas vidner, men også nogle af de andre. Og når det er sagt, så er det især Jehovas vidner, det går ud over. Jeg synes ikke, det er kønt, vel? Det er lidt kynisk. Ja, nej, jeg synes, det er lidt kynisk, hvor jeg også tænker nogle gange, behøvede de at provokere? Altså, og gå direkte ud. Altså, kunne de ikke have sagt i Rusland, hold jer lige lidt under radaren her, lad være med at gå ud og forkynde, respektere noget landets lov, i stedet for bare at se til og nærmest opfordre dem til at intensivere den her forkyndelse? Jeg er et andet... Ja, det ved jeg godt. Det er bare for at se det fra den anden side. Jeg kan godt, men hvor meget skal man gå på kompromis med sin tro? Ja, ikke? Ja. Hvis det var mig helt privat, så ville jeg nok også sidde og putte mig. Og jeg ville helt sikkert opfordre mine børn til det og sådan noget. Altså, men på den anden side kunne jeg godt forestille mig, at der er nogle andre ting i verden, hvor jeg ville gå på gaden, selvom det var til fare for mit helbred. Ja. Det kommer vel an på, hvad for en verdenssyn, og hvad det er, man mener, er det absolut det, der ikke er til forhandling. Nej. Mm. Og så er vi inde i den vanskelige diskussion, der hedder, hvad er pres, og hvad er frivillige? Ja, lige præcis. Ja. Lige præcis. Mm. Og der er jo også i Jehovas vidner. Lad os lige have en lille pause. Mm. Ja, det gør. Det er bare, at vi får noget vand. Så ja, selvfølgelig skal der noget vand. Der er både vand og saft, hvis du vil have det. Vand er rigtig fint. Og hvis du giver noget mere kaffe. Jamen, der er både kaffe og vand. Ja. Ej, er det spændende? Jeg synes, det er nemlig rigtig, rigtig spændende. Ja, hvem er færdig med det familie? Det er Julia. Nå, det vidste du også. Ja, selvfølgelig. Nå, nej, men Annika, så er der en ting mere, fordi... Og jeg skal skynde mig at lige sige til alle lytterne, at selvom jeg selv er tidligere Jehovas vidne, så går jeg bestemt heller ikke ind for et forbud. Så når jeg sidder og kommer med de eksempler, så er det ikke fordi, jeg sådan prøver at... Ja, men der er også en grund til... Jo, jeg skal finde ud af, om de også tænker, der har været nogle provokationer, føler russerne måske, den russiske ortodokse, et angreb eller hvad det kan være. Nu har vi været lidt inde på, at det kun adlyder det styrende råd, hvis der skal komme nogle nye bestemmelser osv. Vi er ikke en del af verden, det som så mange andre små religioner også siger. Vi har været lidt inde på omkring det der med, at de ikke stemmer, og det der med militærtjeneste. Det kan du måske godt lige komme lidt ind på. Altså især militærtjenesten, det bliver betragtet som nærmest ekstremistisk, at du ikke deltager i det i Rusland. Det er, altså hæren har en helt anden symbolsk rolle i Rusland, end den har i et land som Danmark. Især når man kommer fra Københavnsområdet, så kender man jo nærmest ikke nogen, der har været militæret. Det er der selvfølgelig nogen, der har. Men det er bare for at sige, at vi har haft militærnægterlove i årtier, og i hvert fald i brede dele af Danmark, der ses det ikke som skamfuldt ikke at tjene sit land. Det ses som, nå ja, så laver man et eller andet andet. Ikke? Det er anderledes i Rusland. De har adskillige sager kørende ved menneskerettighedsdomstol i forhold til overhovedet at have en mulighed for at blive fritaget for militærtjeneste. Så det er bare for at sige, hvorfor at ja, det ikke at ville være i militæret, det er en rød klud i en russisk kontekst. Og også i landsforræderi, og igen, det er sådan også en term, som nærmest virker antikveret på dansk, men den kan man godt bruge på russisk, det opfattes som. Ja, og det er jo langt fra kun Jehovas vidner, der ikke vil gå ind i militæret i sådan land. Så det kan være mange flere end dem, der... Men det er det også. Det er også nogle af de andre religiøse organisationer, nogle der bare er det, andre som samvittighedsårsager. Men igen, det beklager udtrykket praktiske ved Jehovas vidner, det er, at de har tilpas mange af de ting, der har røde klude mod mange almindelige russere også. Ja. I Rusland er Jehovas vidner ligesom den største af de her små minoritets... religioner? Det er lidt svært at sige. Det eneste tal, jeg har set på et tidspunkt, det er 170.000, og det virker sådan på en eller anden måde for bekendt, lige netop det tal i en Jehovas vidnesammenhæng, til at jeg rigtig tror på det.
jeg ved ikke, jeg tror ikke, der er, at man kan sige det på samme måde som i Danmark, hvor at Jehovas vidner er de største næst efter katolikkerne, altså de kristne samfund. Men der jo, eller Rusland er så stort og så diverst, at det er svært at lave sådan en opdeling. Det jeg kan godt høre, jeg sidder her og væver lidt. Jeg sidder sådan og prøver at huske nogle statistikker, og den handler egentlig mere om, at det er under 1% af dem, der identificerer sig som religiøse, som siger, at de er andet, og Jehovas vidner ryger ind under andet. Når det er sagt, så Jehovas vidner genkendelige, også fordi, at man kan kende dem, hvis man har rejst andre steder rundt, fordi at vagtårnet og vågne op, det ligner hinanden over hele verden. Ikke? Så på den måde, så er de nok mere synlige, end så mange andre, som principielt i antal godt kunne være større. Ja, altså det. Jeg har også nogle gange været lidt i tvivl om, nu siger de jo på verdensplan, der er det 8,5 millioner. Og hvor kommer de tal fra? Det kommer selvfølgelig fra Jehovas vidner selv. Men personligt tror jeg faktisk, at de er rimelig ærlige omkring det. Altså for i hvert fald at kunne betragte som et ægte Jehovas vidner, så skal du også være registreret som forkynder. Det vil sige, at du skal ud og indrapportere nogle x antal timer hver måned. Ikke? Og dem, som der så er inaktive, som der ikke er hver måned ude i forkyndelsen, de bliver ikke regnet med. Det er i hvert fald officielt, hvad de siger. Ikke? Jamen, det er heller ikke, fordi jeg har grund til at tvivle på tallene der. Det er bare lige det tal. 170.000. Det lyder lidt for meget. Nej, det kan det sige. Altså igen, det er simpelthen nogle andre skalaer, end det er Rusland jo. For min skyld kan det være 250.000, eller det kan være 150. Det kan være svært at registrere, og altså traditionelt set i Rusland, der registrerer man en menighed som en enhed, og ikke en enkelt person. Så det vil sige, at der er altså heller ikke rigtig nogen officielle tal. Altså det gælder alle, det gælder også ortodokse menigheder. Så det er kun sådan almindelig sådan skepsis over for tal, når jeg har med Rusland at gøre, som gør, jeg er sådan lidt mistænksom. Ja. Det er sikkert sådan i omegn af 200.000, der er i Rusland. Ja, ja. Mm. Har du nogensinde selv mødt Jehovas vidner i Rusland? Ja, det har jeg. Jeg har også besøgt Betel i St. Petersborg. Som sagt har jeg lavet en del feltarbejde hos rigtig mange religioner i Rusland, og der er Jehovas vidner en af dem. Ja. Og det er jo så bliver slaglagt nu, ja. Det der kontor. Og det er lukket ridsæde. Ned. Tror du også, det kan have været sådan lidt ligesom, ja, nu skal man passe på, at man ikke trækker Hitler-kortet hver gang, ikke? Men da Hitler forbød jøderne og så videre, overtog deres ejendom, så var der rigtig meget økonomi i det. Mm. Kan det også være en af de bevæggrunde til, at de har lavet det her forbud, fordi så kan de få overtaget en masse af deres bygninger? Altså, der er økonomi i det. I kender det en stor skala, altså Betel i Petersborg var ganske stort, og som alle Betel hjem, det er altså skægt, jeg har besøgt dem flere steder i verden med grupper af studerende typisk, og de er altid overvældet over, hvor pænt der er. Ja? De er altid overvældet over den strygemaskine, der er til skjorter, sådan puff, strygeting, ja, det er de altså. Lige den ejendom, tror jeg, der i høj grad har været noget værd. Men andre rigssale, jeg har set, det er ganske ydmygt, så det må trods alt være beskedent, hvad der er værdi af det. Ja. Når det er sagt, så har der været ganske mange menigheder, de har lukket ned, og rigssale dermed. Så noget økonomi er der i det. Ja. Har du også været på det danske Betelhjem? Det har jeg. Nå. og det har bare været sådan en stille og rolig samtale, ligesom vi har nu. Hvor du spørger ind til, og så svarer de ud for deres, eller altså i forbindelse med research? Ja, vi er også, altså, ligesom, og igen, ligesom alle andre, eller mange andre religioner, så er det sådan et sted, som vores studerende kommer hen, fordi vi prøver at få et indtryk af den religiøse palette i Danmark. Ja. Så ligesom de besøger en kirke og en moské, og en, hvad vi ellers har af hellige steder rundt omkring, så kommer de også op og besøger Betel. Mm. Og hvad er dit indtryk, når du så begynder at eller besøger de forskellige, også her i Danmark? Hvad er dit indtryk af dem, når du går rundt og snakker? Jeg tænker jo sådan i religionsfaglige termer, bortset fra, at jeg synes, der har været meget stor venlighed og åbenhed. Jeg har jo skulle, når jeg skulle skrive om Jehovas vidner, så meget er det jo helt altså, lavpraktisk.
Hvad laver man? Hvad laver man til ritualer? Hvor mange gange om ugen mødes man? Hvad er en forkynder? Hvor mange timer skal de være ude i tjenesten? Hvad vil det sige at? Hvordan holder man et bryllup i Jehovas vidner? Hvordan forretter man en begravelse? Altså sådan nogle ting der, som nogle gange er nemmere at spørge om, end det skulle være til alle tingene selv. Hvad tænker man om det der hint? Hvorfor kommer man op til bilen? Hvorfor vælger man dog at være der? Hvorfor vælger man dog ikke at være der? Alt det der. Sådan en helt almindelig spørgsmål. Ja. Og ellers synes jeg, igen med sådan religionsfaglige briller på, der er bilen interessant, fordi det er en slags 20. århundredes kloster. Sådan at forstå, at man har et stort religiøst samfund, hvor at folk de bor og arbejder fuldtids for den pågældende religion. Det nye er jo, at man er par, altså sådan, hvis vi tager sådan katolske klostre, ikke? Men man får ikke børn, så der er sådan visse begrænsninger. Opfattelsen af, hvad er bredde og elite i en religiøs organisation, og her Bibel, det er også en slags elite, ikke? Altså sådan at forstå, at det er virkelig, altså fuldtids Jehovas vidner, eller dem som, eller altså igen i mangel af bedre ord, karriere Jehovas vidner, når man igen prøver at sammenligne på tværs med andre religioner, der er oppe i Bibel, så er det skægt at se forskellige former for ritualer deroppe, og hvordan man arbejder med også at både den der med, hvordan indretter man sig, sådan at folk får noget at spise og får gjort rent. Og hvordan at man arbejder med forestillingen om at leve som god kristen. Sådan nogle ting. Ja, ja. Ja, det må da være meget spændende. Mm. Har du også indtryk af, at det er 100% ærlige for dig, eller der er nogle ting, hvor de lige prøver at glide lidt af på det? Altså for eksempel, nu nævnte det der med elite. Mm. Nu ved jeg jo selv, jeg var også ældste, at inden for Jehovas vidner, der siger man, der er ikke nogen, der er mere værd end andre. Der findes ikke nogen elite. Alle er lige. Og vi ved jo alle sammen, både dem, der er der nuværende, og os, der er gået ud, at der findes jo den her elite. Men jeg tænker da bare på, hvis du spørger direkte på Bethel, det er nogle af de ledende, jamen er det her sådan ligesom et elitært område, så forestiller man ikke, han vil sige ja. Jamen det gør han det heller ikke, men det gode ved at være forsker eller sådan noget, det er, at derfor kan jeg jo godt selv sige det. Og jeg tror da også, bare for at tage et helt andet, i Danmark, der siger vi, at vi har et meget fladt hierarki, så hvis du kommer ind i en hvilken som helst virksomhed, så er chefen ikke meget mere værd end en anden, vil chefen sige. Mm-hmm. Altså mere for at sige, det at man svarer noget andet, er ikke det samme som at man direkte lyver, men der er nok forskellige verdensopfattelser. Selvfølgelig er det det. De køber heller ikke den der med moderne kloster, skulle jeg lige så sige. Men når det er sagt, så de gange, hvor jeg har sendt noget til gennemlæsning, fordi at jeg skal finde ud af, om jeg har forstået det rigtigt med antal møder eller noget andet af sådan de faktuelle oplysninger, så har jeg ikke oplevet, at man har prøvet at stoppe mig for at skrive noget, som man ikke var enig i. Nej, og de har heller ikke skrevet tilbage og rettet dig, hvis der var nogle ting, de ikke er enige i. Kun hvis jeg har lavet direkte fejl. Ja, altså ja. Sådan som nice, et ældsteråd er. Ja. Sådan her. Jeg kan ikke lige huske, hvad det var. Nej, der har nej. Været nogen, hvor jeg har skrevet en faktuel fejl, hvor de simpelthen bare vidste, altså det var ikke skrevet ned nogen steder, så ellers havde jeg bare skrevet noget forkert. Jeg tror, jeg havde skrevet noget forældet. Ja. Det kan jo være, ja, som du nævnte før, du er godt ind i det, kan høre med det nye lys. Før kaldte man det udelukkelsen for udstødelse. Mm. Og det er jo så en fejl i deres øjne, hvis det er, at du skriver det. Nej, det hedder ikke udstødelse, det hedder udelukkelse. Mm. Ikke? Ja, det har den samme effekt, men altså, yeah. Man kan lige skal bruge de ord, som det nu. Ja. Ja, yeah, det er nok også, altså, det er sådan noget, vi lærer, nu kommer det til at lyde mere kynisk, end det er det egentlig ikke, men vi plejer at sige til vores studerende, de skal lade være med at larme, så ligesom når jeg var med min mormor i kirke, så tog jeg ikke noget dybt nedringet og meget opslidset på, det kunne jeg da godt, men ja, yeah. Hvorfor provokere? Og så er der andre tidspunkter, hvor man er nødt til at provokere, men ja, yeah, det er ikke altid det samme tidspunkt. Nej. Apropos provokation, mm-hmm. Fordi nu skal jeg har gået der og synes, det er så uretfærdigt, og jeg ved også, Amnesty International er inde over det her, blandt andet med Dennis Christensen, som vi også kommer til at snakke om lidt. Det er jo så forfærdeligt, at der findes folk, der nærmest bliver slået ihjel, eller i hvert fald tortureret og fængslet i mange år på grund af deres tro. Så det er, jeg er meget, meget, meget imod det, selvom jeg har noget kritik i forhold til Jehovas vidner, det siger sig selv. Men jeg har gået og studeret det her med, hvad ellers kan være, der har fremprovokeret det her så grelt at lave sådan et forbud. Og vi har været inde på nogle forskellige eksempler, men der er en mere, jeg vil vise dig. Og så kan du sådan sige, om det har været godt for Jehovas vidners sag eller ej. Og det er det, de kalder for
brevskrivning. Altså i 21. marts 2017, altså cirka 3 måneder før, at det bliver forbudt, og hvor Dennis Christensen også bliver fængslet i maj 2017, så igangsætter Jehovas Vidner, det her det er fra deres egen hjemmeside, en global brevskrivningskampagne. Jehovas Vidner, der meget snart risikerer at komme under forbud, igangsætter en global brevskrivningskampagne direkte henvendt til myndighedspersoner i Kreml og ved Ruslands højesteret. Og Jehovas Vidner styrende råd tilskynder de mere end 8 millioner Jehovas Vidner til at deltage i kampagnen. Og så skriver de videre her, altså, det er svært at sige præcis, hvor mange breve, der nåede frem til myndighederne, men nogle af dem, der sendte breve, fik svar tilbage om, at deres brev blev modtaget. Og så fortæller de her, i stedet for at reagere på de respektfulde opfordringer i brevene, valgte den russiske regering at misbruge sin magt ved at rette et angreb, igen set fra deres side, og det er fair nok. Mange brødre og søstre samlede som familie eller menighed for at skrive breve sammen og sende et større antal afsted på en gang. Og det var så en åndelig begivenhed, der knyttede dem til det her sammen. Men den her med den globale brevskrivningskampagne, det skulle, der opfordrede de her over 8 millioner Jehovas Vidner til at skrive. Og så lavede de sådan op en instruktion i, hvordan de skulle skrive brevet. Det skulle være et personligt brev til en eller flere embedsmænd. De skulle skrive på deres eget sprog. De skulle ikke begynde at rode sig ud noget russisk. Der skulle ikke nævnes navn. Der skulle ikke sættes kopier til ældst eller noget. Og så kunne man så udtrykke sin påskyndelse af, at Ruslands lovgivning garanterer alle statsborgers religionsfrihed. Selvfølgelig er det nogle breve, den her skabelon er skrevet ud fra et sådan respektfuldt, så meget det nu kan være. Mm. Oplyst ingen navne på individuelle Jehovas Vidner af Rusland. Og så har man så her til sidst i den her adresselisten på for eksempel Ruslands præsident og premierministeren og statsanklageren og justitsministeren og udenrigsministeren og højesteretspræsidenten. Jeg har også et klip, jeg ved ikke om du har lyst til at høre det, det var 3-4 minutter, fra en ældste, der fortæller omkring det der brevskrivning. Fordi man, når man umiddelbart hører om det, jamen det er jo fair nok, at der findes det her trosamfund, der sender nogle breve og udtrykker deres beklagelse over, at deres brødre nu bliver forfulgt og måske bliver straffet ved at blive forbudt i Rusland der. Ikke? Det umiddelbart, tænker man, det er meget fair. Men når det er 8 millioner mennesker, der sender til de forskellige et brev hver, og nogen bliver også opfordret til at sende flere breve. Lad os bare sige, at det er mindre. Det er bare 5 millioner. Altså den strøm af breve, der må være væltet ind over, det må have blokeret fuldstændig for deres postvæsen. Og det tror jeg, altså, at jeg tror, at det er mere eller mindre bevidst. Altså det er et våben i hvert fald til at provokere. Altså hvis deres idé har været, at nu skal vi skrive nogle kærlige breve, og tænk nu over ikke at forbyde os. Jeg tror, at det har haft modsatte virkning. Og jeg tror også inderst inden, at det her det styrende råd vidste, at det ville få, når man opfordrer så mange millioner mennesker til at skrive brev. Og der er en ældste, du kan lige få høretelefonerne på her, Annika, som beskriver, hvor kraftigt et våben det egentlig er. Du kan lige prøve at høre det her. Do you think the authorities will take notice? Well, since I had nothing else to do in my life, I thought I'd make a spreadsheet. That's what you do. Have you stopped to think what we're asking here? There's a normal envelope. Just think how many envelopes we're talking about. You know, a ream of paper, it's 5 centimeters thick, 500 sheets of paper. You have to fold that in three to fit it in an envelope. That you can't get it any smaller than three times that. So that's 15 centimeters. 500 envelopes, you can't squash that down to anything less than 10 centimeters. So it's 10 plus 15, 25 centimeters for 500 envelopes. That's a bit bigger than that. That's about that big, 25 centimeters. If you stack 500 envelopes, that's about that high. If you stack 1 million envelopes, do you know how high that is? 500 meters. Sky Tower is 220 meters. So it's like double the Sky Tower. That's just 1 million letters. If 1 million witnesses wrote 6 letters, that's 6 times that. So now we're looking at 3,000 meters. 13, more than 13 sky towers. Imagine
looking up 13 Sky Towers. That's you stack these letters up. Okay? Now, if half the witnesses in the world, 4 million, wrote 6 letters, and I reckon it's going to be more than that because everyone's doing it. 4 million times 6, 24 million letters. That stacks up 12,000 metres. Mount Everest is 8,800. So it's way above Mount Everest. That's the volume now. Of course, they're not going to go in like that. But that weighs 216 tonnes. For our African brothers, an African elephant is 7 tonnes. 31 elephants. 31 elephants is 24 million litres. The space to store 24 million litres, 3,078,000 cubic metres. Do you know how much you can fit on a cargo plane? The biggest cargo plane, the big 747s, the large 747 cargo planes, 850 cubic metres. So that means 24 million litres. Do you know how many planes have got to fly into Moscow? 3,621 planes just full of letters. You think that they're going to notice? 31 elephants, 3,000 planes, all landing in Moscow. Do you know, in 2013, the Russian Postal Service crashed because they had an influx of some mail. There's no way they're going to cope with this. The whole world's not going to cope. There isn't 3,600 planes, and that's only if half the witnesses write the 6 letters. And it could be double that, couldn't it? Just as something else I was trying to work out. What do you think, brothers? This hall here, 20 metres across max, wouldn't it? Maximum 20 metres by, say, 60 by 3. I reckon at most you've got 3,600 cubic metres maximum, isn't it? I'm just trying to estimate it here. To store those 24 million letters, you'd need 855 kingdom halls. 855 of these to store that letter. Where are they going to do that? In Russia? Or even all the ports around the world? So that's why we're going to see a lot more, and that's why you notice that letter said to draw international attention. This is the whole world has to deal with these millions and millions of letters. The world is going to know about this. This is a massive thing. As we were saying, we've hacked Russia with no technology. So we've crashed their system. Trump's going to love us. So brothers and sisters, if you haven't had a chance yet, there's still time. Please enjoy it. It's a wonderful opportunity. It's a lovely thing as a family that we can all sit down and do. It's a nice thing, isn't it? As we grow up, a few of us have said, we remember our parents writing to Malawi. Remember that back in 70s, wasn't it? Everyone wrote to Malawi. And now the children also are invited. Everyone's invited. In fact, the letter said anyone associated with the congregation is invited to participate. Nå, vi behøver ikke at høre det allersidste. Men altså, og nu er det selvfølgelig bare en ældste. Jeg tror, det er i Australien, han står, ikke? Det jeg bare tænkte, da jeg hørte det er, altså, de ved godt, altså dem oppe i toppen, at det her, det er et magtfuldt våben, der faktisk skal smadre hjælp. Altså, nu har han siddet og lavet sine udregninger, han er sikkert sådan en matematiker-type der, ikke? Men tænker du ikke også, at når der er så mange millioner breve lige op til, hvor det er, der skal ske den her udvikling, og hvor det er, de skal beslutte sig for? Mm. Altså, jeg tænker i hvert fald ikke, at højesteret synes, at det er en god ting, det de har gjort der. Altså, jeg kan godt forstå, at højesteretsdommeren var rimelig irriteret. Når det så er sagt, jeg sad og tænkte på, fordi altså, jeg har ikke hørt om den her kampagne rigtigt før, altså med brevene. Mere for at sige, jeg er ikke noget sandhedsvidende, men jeg fulgte rimelig meget dissident religiøse sider, altså mere for at sige dem, der er kritiske mod regeringen på det tidspunkt, og jeg kan simpelthen ikke huske, at jeg har hørt om den der lille breve. Og det mere for at sige, det er jo ikke, det er måske fuldstændig ligegyldigt, mere for at sige, det er ikke noget, jeg har set, at de russiske medier skrev om, hvordan at det bare væltede ind. Okay. Og det, så det er måske bare i deres hoveder, så har det haft en. Men hvis det er rigtigt, hvad han siger, eller det, man læser, altså, hvis de har modtaget så mange millioner, ja, så er det da ondt, at der ikke bliver skrevet om det.
Det der også, og man skulle bare tro, at nogen havde opfanget et eller andet, og så er Rusland Rusland, så det kan også godt være, at der har siddet en meget overbebyrdet kontorfunktionær inde på Højesteretskontoret. Eller også har de bare brændt. Ja, altså det, der, Rusland har ikke lige fra magtens tredeling. Jeg ved sørme ikke, hvad der er sket med alle de breve. Det er bare, når man hører den ældste i forhold til, hvad jeg sådan ellers kan huske fra tiden omkring, så vil det bare... Så det har været oplagt, hvis der var et eller andet ja, i de mere kritiske medier, som findes i Rusland. Og det, du har ikke hørt noget om, at det skulle være et større problem? Nej. Nej, nej. Og igen, jeg kan være gået glip af noget. Prøv at se, om du går... Jeg sad nu her og tænkte, jeg har virkelig lyst til at google på russisk om brevkampagne Jehovas Vidner 2017, ja. Og se, hvad der kommer op. Ja, ja endelig. Jamen, det ellers skal vi holde en pause, så kan jeg lige gøre det. Jamen, det kan du da godt. Jeg skal lige bruge nettet. Det må du da meget gerne. Nå, Annika, det så som om, at det kunne vi ikke lige umiddelbart finde. Men hvis du finder noget, og hvis det rent faktisk er noget, russiske medier har skrevet om med det her brevskrivningskampagne der, ikke? Men det kan godt være... jeg tror måske, altså det jeg også lidt tænkte, da du spillede klippet, var, at lidt ligesom... at man nogle gange taler om, at man kan føre noget. Altså det, som Putin for eksempel gør, rigtig mange af de ting, han gør, bemærker vi i Vesten, men i virkeligheden gør han det som et indenrigspolitisk kampagne. Ikke? Og på samme måde kunne jeg da godt forestille mig, at styrende råd og altså med den her kampagne i højere grad lavet en, i gåseøjne, indenrigspolitisk kampagne, fordi det bygger... sammenholdskraft op internt hos Jehovas Vidner. Nu skriver vi alle sammen et brev til Rusland, men at det måske har givet mere genlyd inden for Jehovas Vidner, end det har i Rusland. Ja, det lyder sådan. Ja. Men nu kan du gå hjem og måske google dig. Hvis der er noget, så skriver du bare til mig. Det er sjovt. Men jeg tror, du har rettet. Ja, det er faktisk en meget lige sjovt ting der. Ikke? Nå, nu skal vi altså lige snakke her til sidst omkring den her herre, der hedder Dennis Christensen. Mm. Har du mødt ham? Har du været? Nej, jeg har aldrig mødt ham. Nej. Han har jo været i Rusland hele tiden. Ja, det har han i hvert fald været. I Ariol, som jeg aldrig har været i. Okay, ja. Og er gift med et russisk Jehovas Vidne, selvfølgelig. Ja. Men han har jo været fængslet siden 2017. Og så skete der jo det her, som der er nævnt i artiklen der fra 2. juli 2020. Det er fra Amnesty International side der. At det blev omstødt, så der stod her, at det havde afgjort, at nu skulle han ikke afsone 6 år, men han så skulle betale en bøde på 400.000 rubler, og så kunne han så blive sat fri. Men det har de så åbenbart omstødt. Ja, anklageren ankede dommen, og han sidder i hvert fald stadigvæk fængslet. Ja, lige præcis. Og så er spørgsmålet der, om det er... En ting er, hvad de gør ved de russiske vidner, men det her det er altså et vestligt Jehovas vidne, og nu er de kommet ind over. Mm. Er det en dum beslutning af Rusland at ligefrem tage en dansk missionær og så fængsle ham? Det har i hvert fald bragt mere opmærksomhed til Jehovas vidner end nogle af de andre. Altså, der sidder omkring 50 Jehovas vidner fængslet, sådan PT, der har fået en dom, og der har været massevis af ransagelser og især arrestationer. Det virker som om, der er en tendens til, at folk bliver arresteret, sidder varetægtsfængslet, og så får de en betinget dom. Men når det er sagt, så er det altså efterhånden altså hundredvis jo, ikke? Rundt omkring i Rusland. Mens at vi har hørt ret meget om Dennis Christensen, og nu taler vi også om for slukket mikrofonerne. Jeg, gennem den tid, jeg har beskæftiget mig med Jehovas Vidner og talt med journalister, så er det typisk om kontroverser hos Jehovas Vidner, og hvor der handler om, hvor sådan lidt populært sagt, at Jehovas Vidner er skurken. Og derfor var det lidt interessant, at den her sag, der er det Jehovas Vidner, der er heltene, også i dansk presse. Så på den måde, så har der i hvert fald været noget international opmærksomhed på Jehovas Vidner. Men der var tale om kunne man få ham udleveret eller ej, og dem blev lagt ned med det samme. Så han sidder fængslet i Rusland, og det bliver han nok ved med at være. Ja, og hvordan stiller det danske udenrigsministerium til den sag der? Prøver de at kæmpe Dennis Christensens sag og få ham tilbage til Danmark? Jeg tror ikke, de prøver at få ham tilbage til Danmark, men sådan som jeg har forstået det, og jeg har begrænset viden om det, så har de hele tiden været i kontakt. Altså han er jo dansk statsborger, så derfor så har der været kontakt altså gennem udenrigsministeriet til ambassaden, så sagen har været fuldt op.
Okay. Så han har måske lidt bedre forhold i fængslet, eller de er lidt mere opmærksom på, i hvert fald ikke at... Ja, jeg tror simpelthen, at han, jeg ved ikke, om han er, det kan jeg simpelthen ikke udtale mig om. Nej, nej. Men der er i hvert fald dansk opmærksomhed på Dennis Christensen. Ja, ja, ja. Hvad tænker du på i fremtiden med det her forbud? Tror du, de opløser det og siger, nej, nu skal, vi er gået for vidt, vi vil ikke forbyde Jehovas vidner eller andre minoriteter mere? I hvert fald ikke lige forløbig. Altså, der har været en enkelt sag helt, helt for nylig om, hvor der var en anklæder, der blev frafaldet. Den tror jeg også blev beskrevet om, for det var simpelthen første gang. Men lidt i forhold til, hvordan jeg har fulgt Rusland der, altså gennem nullerne og tierne, så kommer der flere og flere skærpelser på den religiøse lovgivning, ikke omvendt. Så der skal der i hvert fald ske et systemskifte af en eller anden art, før at man laver det om. Jeg er nok lidt mere pessimistisk snarere sådan at forstå, at Jehovas vidner har de jo formået at forbyde, uden at verdenssamfundet sådan for alvor har råbt op. Og på den måde kan man jo sige, at de kan være en slags testcase. Og siden verden nu ikke har altså for alvor råbt op, altså Dennis Christensen er erklæret altså politisk fange, samvittighedsfange, så selvfølgelig er der sådan, at menneskerettighedsorganisationerne er opmærksom på det, men det er jo ikke sådan, at nationerne har rejst sig for at forsvare religionsfriheden i Rusland. Så jeg er mere bange for, at det bliver værre endnu for religionsfriheden, og dermed også for Jehovas vidner. Mm. Ja, det er jo ikke godt. Det er jo ikke godt. Jeg sidder også og tænker på, Annika, om... nu kan det være tilfældigt. Men der var jo den her store sag i England og også i Australien der omkring 2015, Royal Commission der, hvor de undersøgte Jehovas vidner og fandt ud af, at de faktisk havde skjult igennem mange årtier sexforbrydere, ikke? Mm-hmm. Børnemisbrugere, ikke? Og havde skjult dem på den måde, at de havde givet dem en intern i rettestillelse, blev udelukket eller hvad det kan være, men de var ikke gået videre med det til myndighederne. Det vil sige, at der var mange pædofile den dag i dag, der aldrig blev straffet efter vores sekulære lov. Så måske har det også været med til, at det internationale samfund ser lidt måske lidt mere kritisk på Jehovas vidner og siger, at det vil vi egentlig ikke hjælpe, fordi de har overtrådt de mest basale love. Altså, jeg lige den der ved, altså, kan jeg ikke huske, fordi, men bare for at sige, at det kan være, at den sag blev overskygget af den katolske kirkes gigantiske skandale globalt, ikke? Netop. Men jeg får igen at sige, at det er desværre noget, som vi ser ske andre steder også. Men jeg tror, du har ret i, at det, som vi talte om tidligere med, at det kan godt være, det er forskelligt, hvordan Jehovas vidner er kontroversielt, at det i Danmark er lige meget med værnepligten, der det er i Rusland osv., så er de kontroversielle, både i Danmark og i England og i Rusland. Og det betyder da noget for folkestemningen, men det er egentlig også det, der gør mig urolig i forhold til religionsfrihed, sådan lidt mere abstrakt, fordi der er den der hedder, vi reagerede ikke, da det var Jehovas vidner, fordi det havde vi ikke lyst til, som man før har set, når folk har, men vi reagerede heller ikke, da det så blev, hvad ved jeg, mormonerne, for det havde vi ikke lyst til. Hvad når det er baptisterne, som det allerede lidt er? Hvad når det er adventisterne, som det også er lidt er? Hvad når det er, og så videre? Mm. At det er jo farligt, at man kun vil forsvare dem, som man er enige med. Og her tænker jeg ikke på, at Jehovas vidner står over for nogle kontroversielle sager, som for eksempel i forhold til pædofili, men det er den abstrakte organisation i forhold til de konkrete Jehovas vidner i Rusland, og det er også spørgsmålet om religionsfrihed. Så hvor jeg er helt enig i, at sager om pædofili, det har vi love for. De skal forfølges og straffes. Men det er noget andet, end om bevægelser skal være tilladt eller ej. Ja, og der er det måske også nemmere at pege på Jehovas vidner i forhold til baptister osv., fordi der er sådan nogle konkrete ting, som for eksempel de har skjult de her kriminelle mennesker, eller blodtransfusion, ikke? De lader deres børn dø, hvis ikke, eller udelukkelsen også, og sådan nogle ting. Der er nogle ting, man ligesom kan pege og slå ned på, og så sige, at det her, det er nærmest overtrædelse af menneskerettigheden på nogle områder, det er, ikke? Ja.
Jeg tænker også på indoktrinering af små børn med demonisme, og Gud snart griber ind. Du har sikkert set, jeg så bare lige før i mappen, det havde jeg faktisk lagt op til en anden podcast, men kan du genkende de her billeder? Ja. Med Armageddon og Gud griber ind der, ikke? Der har jo, ja, og den her video der, det er sådan en sangbog, som de... eller en sang, de har lavet for nylig der, hvor man ser faktisk nærmest russiske soldater inde i en skov, der forfølger Jehovas vidner, og så kommer Jesus ridende op i himlen og slår dem alle sammen ihjel. Det er jo rent faktisk det, deres narrativ går ud på. Ikke bare i Rusland, men også i Danmark. Altså om kort tid, lige rundt om hjørnet, der vil verdensregeringen angribe de her stakkels mennesker, men så kommer Jesus og redder dem der. Ikke? Det er jo også meget kontroversielt, altså i forhold til baptisterne. Eller hvem det kan være. Vi er ikke en del af verden. I er alle sammen onde. Om meget, meget, meget kort tid, så bliver I alle sammen udslettet. Ja, og så er det ikke desto mindre også den samme forestilling, som alle i de klassiske kirker rundt omkring i verden rejser sig op og siger under trosbekendelsen. Nærforventningen er tættere på hos Jehovas vidner. Men så er vi over i noget andet, som handler om, er der religiøse forestillinger, som vi ikke vil acceptere? Og altså, er der det? Og hvor går grænsen så for det? Og det er nok emnet for en anden podcast. Ja, det er det da. Det er det da. Hvor går grænsen? Om ikke andet, hvor går grænsen for, hvornår skal man have lov til at indoktrinere sit barn? Jamen, det er jo forældrenes overbevisning. Så alle forældre vil jo lære deres børn det, som de nu engang tror på, uanset hvad der måtte være af i vores øjne vanvittige forestillinger. Ja, og det har vi jo med alt muligt, hvor at... et andet ord ville være socialisering. Og jeg kan da blive overrasket over, at der er nogle forældre, der socialiserer deres børn til en helt anden politisk overbevisning end min egen. Men det gør de så. Og jeg tror, at specielt i Danmark, hvor vi er så sekulære, at vi har simpelthen svært ved at forstå, at der er nogen, der kan socialisere deres børn ind i et religiøst verdensbillede, er det måske ekstra vigtigt at huske på, at verden ser forskellig ud fra forskellige synspunkter. Og husk på, at forbrydelser, altså i forhold til, nu tager vi pædofili bare for at tage den, fordi den også findes i en stor kirke som den katolske, uden at man egentlig taler om, at man skal forbyde den katolske kirke, fordi man måske i højere grad godt kan se, at det ikke alle katolikker, der gør det, men nogle enkelte, så er der lovgivning mod den, som skal bruges. Det bliver ikke en speciel forbrydelse, fordi den er religiøs nødvendigvis. Det er stadigvæk en forbrydelse, og vi har en straffelov. Så inden at vi forbyder alle katolikker i Danmark, så skal vi måske starte med at retsforfølge dem, der forbryder sig mod børn. Ja. Og det værste, der kan ske, det er faktisk, uanset hvilken religion, men også Jehovas vidner. Altså hvis du begynder at forbyde dem, jamen så gør du dem faktisk, så tvinger du dem nærmest under jorden. Og så kan de udvikle sig i en helt anden retning der, som vi ikke har lyst til at se. Ja, det er jo en klassisk... Altså hvis du også tager over på det politiske liv, hvornår skal vi forbyde ekstremistiske politiske synspunkter? Og hvornår skal vi høre dem for at kunne netop tale om det og diskutere, om vi synes, det er et skørt synspunkt? Men så taler vi om det i stedet for at sige, det er forbudt at tale om. Men der er det måske mere nemt at så sige, jamen det var rent... Hvis det er en religion eller en gruppe, der udøver terror... Mod det omkringliggende samfund, jamen, der må man vel være i sin ret til at sige, så skal de forbydes, fordi det udgør en trussel. Jo, og det har vi så lovet imod. Og så er så spørgsmålet om, det er jo en anden debat, som sikkert også er til en anden podcast, som hedder, hvad er terror, og hvad betyder det? Og hvornår er det terror, hvornår er det bare massemord? Alle de der ting, som jo netop er svære diskussioner, som netop så også går over i de store menneskeretlige spørgsmål omkring religionsfrihed, men også om individuel frihed, som, hvor religionsfriheden, retten for forældre til at opdrage deres børn det verdensbillede, det nu måtte være, er en frihed, mens barnets rettighed til at have det verdenssyn, som det måtte have, er en anden frihed. De to synspunkter har, eller de to friheder, har det med at clashe. Menneskerettigheder er en svær størrelse. Ja, ja, igen afhængig af, om du for eksempel er i Rusland eller i Danmark. Ja, også det. De forskellige verdensbilleder. Ja. Ja, men det kan jo godt være, at vi så lægger op til en anden snak der. Jeg vil i hvert fald være meget glad for at få dig studiet igen, Annika. Tak for det. Hvordan synes du ellers, det er gået i podcasten her? Var der nogle ting, der kom frem, der undrede dig, eller vi snakkede om? Nej. Nu har jeg jo siddet og samlet nogle ting sammen. Ja, nu har vi snakket ting rundt omkring. Nej.
Altså, jeg kan godt høre, altså du sjovt nok spørger du ind til Jehovas vidner, ikke? Og sjovt nok, så har jeg det med at brede det ud. Ja. Det håber jeg, og det er jo også det mest objektive at gøre, i stedet for kun at slå ned på en. Jeg mener dog stadigvæk, at Jehovas vidner skiller sig lidt mere ud fra for eksempel mormonerne, ikke? På nogle områder der, hvor der kan sige som i det samfund, du lever i, jamen det her, det tolererer vi ikke. Og det er derfor, jeg har samlet nogle ting, som har måske været med til at gøre, at russerne har taget den beslutning, som de har, fordi, ja, for eksempel det der med, de ikke stemmer, eller de går ikke i militærtjeneste, de siger nej til blodtransfusion. Det kan også være, at russerne måske, det ved jeg ikke, om du har undersøgt, at en af deres årsager til, at de har forbudt den, det er måske de retssager der i Australien. Eller pædofili? Der er desværre ikke så meget viden om, hvad der går op til som sådan. Desværre er der altså gengæld ret meget viden om, hvor tilfældige nogle af dommene er. Ikke? Og det er nok derfor, at jeg har sådan en slags skepsis over, givet hvor meget analyse der er i forhold til det ene eller andet. Men det er bare, altså, ja, Jehovas vidner har nogle kontroversielle synspunkter, men som sådan en som mig, der studerer religioner, jeg kan sørme godt komme i tanke om nogen, der har synspunkter, der er endnu mere kontroversielle. Og bare for at tage nogle klassikere, som Scientology plejer at være kontroversiel, Moonbevægelsen plejer at være kontroversiel, er det sådan, at Aum Shinrikyo, nogle af de andre dommedagskulte plejer at være kontroversielle. De to førstnævnte i hvert fald er i Rusland, men det er Jehovas vidner, der er blevet forbudt. Mere for at sige, det at de er kontroversielle i sig selv, er ikke den eneste grund i hvert fald. Og så er der sådan noget med, at Jehovas vidner er alt mere store og synlige end nogle af de andre. Nogle af de lokale russisk opfund, eller opfund, altså dem, nogle af de nye religiøse bevægelser, der er opstået i Rusland, har også nogle kontroversielle synspunkter. De er heller ikke forbudt endnu. Altså, så det er sådan, det er i hvert fald ikke kun synspunktet i sig selv, der gør dem kontroversielle, ja, men har været årsag til forbuddet. Ja. Og den russiske ortodokse kirke, deres religiøse synsvinkel har været med til i hvert fald også at gøre, at de blev forbudt. Den russiske ortodokse kirke har helt fra starten af 90'erne lobbyet for lovgivning. Altså på alle niveauer af det politiske liv. Så ja, helt sikkert. Igen, de mener ikke, at Rusland er et sted, hvor at der skal være masser af religiøs pluralisme. Slet ikke på organisatorisk niveau. Og det gælder for øvrigt også, det har vi måske ikke været inde på, at sådan teknisk set med Jehovas vidner, så er det ikke forestillingerne, som Jehovas vidner har, der er blevet forbudt. Det er organisationen. Altså det er hele strukturen omkring. Det, der foregår inde i det enkelte menneskes hoved, siger man er ikke forbudt. Problemet er bare, at det kan være alt svært sådan at skille mellem nogen, der tænker noget, og så hvis du holder et møde i et privat hjem, så må du stadig godt tænke, hvad du vil. Men hvis du leger, eller holder det et offentligt sted, så må du ikke tænke, hvad du vil, fordi at så er det mission uautoriseret. Altså mere for at sige, hvor grænsen for, hvad der er ens personlige overbevisning, er rimelig smal, hvis du kun må gå rundt og tænke det sådan helt privat. Ja. Nu kommer jeg vist lidt ud af en tangent. Nej, men det er rigtigt, og deres møder i Rigsand, de er jo offentligt tilgængelige, det er jo offentlige møder, så enhver kan komme ind, og det er nok også det, der har været med til så åbenbart at være en torn i øjet. Ja, det var også det, der var tilfældet lige med Dennis Christensen egentlig, at der blev holdt et møde i en rigssal, egentlig, hvor at organisationen var forbudt, så det at samles og holde et offentligt møde, altså var så årsag til, at det blev stormet af specialstyrker. Det har vi set flere, hvor det er sådan, nu ved jeg, at du har været til et rigssalmøde, og det er ikke sådan den mest dramatiske begivenhed i virkeligheden. Så når der kommer folk med skudsikre veste og skarplatte gevær, altså, så tænker man lidt på, hvem er det, de havde tænkt sig at skulle skyde på dem. Ja. Og det er sådan et show for galleriet. Og så kommer der et tv-selskab, det er tilfældigvis lige forbi, ikke? Ja, det har været sådan lidt sjovt. Altså, ja, ja. Men måske ikke så meget fra den anden side. Men det er bare for at sige, jeg gik ud af en tangent alligevel. Nej, men igen, altså, det bliver brugt på begge sider. Ja. Det synes jeg er interessant med den her propaganda, også for JW.org. De elsker jo de der
SWAT-teams, der kommer ind der fra russerne. De elsker de billeder, så vi kan vise på deres egen side, igen for at vise, at vi er de eneste sande, vi bliver forfulgt. Mm. Vi glemmer lige alle de andre, som der også bliver forfulgt rundt omkring i verden. Så det er ligesom vand på deres mølle. Jo flere gange, at de angriber og rydder de her rigssale, des bedre er det faktisk fra organisationens side. Ikke? Ja. Så det var også... Ja, og så bare fordi at nu har jeg påtaget mig den objektive synspunkt her, ikke? At jeg regner der med, at det styrende råd, de også mener, at de bliver forfulgt, og at det sker i en større sagstjeneste. Helt sikkert. 100%. Det regner de med. Mm. Det er godt. Tusind tak, Annika, fordi du gad at være med. Mm. Det var rigtig godt.